Hey guys. Nu laver vi lige en toast, for det har jeg fået lov til min far. Og jeg er lidt low-key lidt sulten. Og så er der også bare lige sket nogle ting, som så også gør, at jeg har gjort mig sådan klar igen. Jeg skal ikke noget, men stadigvæk sådan like en lille smule makeup, fordi I look like shit. Men basically lige nu er det sådan Skys køkken vibe. Okay, så jeg vidste ikke lige helt, hvad det indstillede den, men den var sgu lidt tændt. Den var sgu allerede tændt. Men, ja. Jeg har lige sat min telefon en lille smule højere op, bare fordi, Okay, så vi laver Skys køkken, så nu viser jeg, hvordan jeg laver mine toast, og hvis I er uenige med, hvordan man laver min toast, ja, så... Okay, så jeg basically tager smør, jeg ved godt, der er en lille smule meget, men det gør den bare mere gylden, og så smører jeg det sådan på mit brød, ja. Okay, så tager jeg den side, hvor der er smør på, og lægger den ned mod, så den sådan bliver ristet, den side, der er smør på. Så tager jeg sådan en skive ost, og lægger den på min toast, der er på den, der er varm. Den tager en skive hamburg, og lægger på toast, der er den, der er varm. Så igen tager jeg smør på mit toast, på min anden toast. Så tager jeg siden med smør, og lægger opad. Sådan, ja. Nu ser min sådan toasten derude, sådan der er smør på den der, og så vender det sådan nedad, og så er der smør på den der, som så vender opad, op mod den der varme dims. Og sådan, den er ikke helt klar endnu, der er varme dims. Jo, okay, nevermind. Så lukker vi den bare, så siger vi sgu bare tak for i dag. Okay, nevermind guys, jeg glemte lige en skive ost ovenover hamburgen. Og så putter vi den her dims på. Og så nu lukker vi. Ups. Og jeg skal bare hjem kl. 12 i morgen, fordi så har vi ferie. Okay, nu er min dag automatisk ødelagt. Prøv at kigge min fucking toast. Det var jo ikke meningen. Nå, men det var det for i dag. Hej.